formiddag, og velkommen til Yoga Hensyn. Så jeg håber, I kan følge med derhjemme. Ja. Så i dag, der skal vi bruge, kan jeg lige sige til start, sådan en af de store puder. Og hvis du ikke lige har en pude derhjemme, så kan du jo tage en sofapude eller en stor hovedpude eller et eller andet. Ja, så velkommen og godt nytår til jer alle sammen. Og i dag så bliver det jo hjemme fra stuen af, og jeg håber vi snart ses i virkeligheden også. Så vi lægger ud med det fuldkomne åndedræt, så du kan lægge dig godt til rette på ryggen. Jeg bliver siddende, men du kan lægge dig til rette på ryggen med en pude under hovedet, og måske en pude under benene og et tæppe over dig. Og så luk øjnene, og så læg dig her på ryggen og lige fornem, om du ligger godt. Du kan tippe lidt i dit bækken, så når lænden kommer mod gulvet, og så kan du have cirka en hoftebreddes afstand mellem dine fødder, have armene ned langs siden af kroppen i en afstand, der føles behagelig, og så tage halen lidt ned mod brystkassen, sådan at nakken bliver lang og i forlængelse af rygsøjlen. Og så lægger du her et øjeblik, og lige fornemmer hele kroppen. Fornemmer, hvor du hviler mod underlaget. Og så vender du din opmærksomhed mod dit naturlige åndedræt. Og lægger et øjeblik, bare betragter dine ind- og udåndinger. Men hele din opmærksomhed mod dine ind- og udåndinger, der kommer helt af sig selv. Have fuld fokus på dit naturlige åndedræt et øjeblik endnu. Mærk, hvordan kroppen ligesom falder til ro. Samle sig om det her naturlige åndedræt. Så efter næste udånding eller næste igen, så gør du dit åndedræt lidt dybere. Mærker, at du trækker vejret ned i bunden af lungerne. Maven den går op, og den sænker sig i udåndingen. Det er det dybe åndedræt, du arbejder med nu. Du mærker, hvordan du kan justere mængden af luft, så den passer til lige præcis din krop. Læg et øjeblik. Arbejde i dit eget tempo med det dybe åndedræt. Mærk, hvordan maven den bliver stor i indåndingen, og den sænker sig i udåndingen. Og så efter næste udånding eller næste igen, så fortsætter du med bryståndedrættet, hvor du trækker vejret ind til brystkassen. Fornemmer, hvordan brystkassen udvider sig til siderne og opad. Mærker, at du også her kan tilpasse mængden af luft, så den passer til lige præcis det her område af din krop. Og så ligger du et øjeblik og arbejder vågent og nysgerrigt med bryståndedrættet i dit eget tempo. Rolig vejrtrækning i en rytme, der passer til dig. Og så efter næste udånding eller næste igen, så fortsætter du med det høje åndedræt, hvor du trækker vejret ind til kravebenet. Til området mellem hals og skulder og nakke. Fornemmer, hvordan det er at trække vejret ind her. Mærker dine indåndinger og udåndinger. Måske hæver skuldrene sig lidt i indåndingen og sænker sig i udåndingen.
Og du mærker, om du skal justere mængden af luft, så den passer til det her område af din krop. Og så efter næste udånding eller næste igen, så sætter du de 3 åndedræt sammen til det fuldkomne åndedræt. Og du trækker vejret ned i bunden af lungerne, op og ud til brystkassen, op til kravebenet. Og mærker, hvordan du i udåndingen kan slippe de spændinger, du har i din krop. Så simpelthen du kan gøre det fuldkomne åndedræt så flydende som muligt, som sådan en lille bølge op igennem kroppen. Og mærk, hvordan du i udåndingerne kan slippe alle de spændinger, der måtte være i din krop. Og så ligger et øjeblik med fuld opmærksomhed mod det fuldkomne åndedræt, som du arbejder med. I et tempo, der passer til din krop. Mærker, hvordan du kan justere mængden af luft, så det bliver så afspændt og afslappet et åndedræt som muligt, selvom det er dig, der kontrollerer det. Og nu efter næste udånding eller næste igen, så vender du tilbage til dit naturlige åndedræt. Tilbage til det naturlige åndedræt. Og læg et øjeblik og betragt dit åndedræt, dine ind- og udåndingerne, som kommer helt af sig selv, uden at forsøge at ændre på dem. Vend hele din opmærksomhed mod det naturlige åndedræt et øjeblik. Og så kan du fornemme rummet, du ligger i, hvor du ligger i rummet. Måske om der er andre omkring dig. Øvelsen er forbi, og du kan langsomt begynde at vække din krop ved at bevæge fødderne lidt, og hænderne, håndledene, måske dreje hovedet fra side til side, hvis det føles okay. Det var, du har brug for lige at strække dig lidt. Lige vække kroppen. Gabe. Strække dig. Mærk, hvordan din krop lige så langsomt vågner op, efter du har ligget og trænet med fuld opmærksomhed med dit åndedræt her. Godt. Og når du kan mærke, at din krop ligesom er vågen, og du også selv er tilbage, så kommer du om på siden og læg. I ligger på siden et øjeblik med et bøjet ben, måske de krummer lidt i ryggen. Mærker, at du helt sikkert er vågen og med her. Man kan godt være faldet lidt hen under åndedrætsøvelsen, så det er godt lige at vågne lige så stille op. Så når du kan mærke, at du simpelthen er vågen og klar, så får du lige fat i både dine mavemuskler og dine bækkenbund, kniber lidt og skubber dig op og sidde. Så i dag er programmet en blid opstart på 2021 med nogle dejlige, rare yogaøvelser, hvor vi arbejder lidt med åndedræt og mærker, at vi kan give efter og slappe af og sådan noget. Så en dejlig omgang. Ja. Og det første, det er benene op ad væggen, så du skal finde dig et stykke væg. Nu peger jeg tilbage på min væg. Så find dig et stykke væg og tag din pude, en eller anden form for pude med over til væggen, så du kan skubbe den ind under dit bækken, hvis du har lyst, når du har benene oppe. Så, jeg stikker lige af til væggen her. Og så håber jeg, at du kan finde et stykke væg også. Så, når du kommer herover til væggen, så forestil dig, at du ligesom sætter dig på selve væggen i en 90 graders vinkel med overkroppen ud fra væggen, strakte ben, og så svinger du benene op. Sådan der, nemlig. Og så ligger du her et øjeblik.
Mærker, at hele bagsiden af dine ben rører væggen. Mærker, hvordan dine ben bliver holdt. Mærker dine fødder, ankler, skinneben, knæ og lår. Mærker, hvordan du kan give efter i benene, slap fuldstændig af. Benene bliver holdt, fødderne bliver holdt. Du ligger her et øjeblik. Hvis du har brug for at have en lille pude under hovedet, så kan du godt gøre det her. Så tag et par gode dybe indåndinger og udåndinger. Mærk, hvordan du i udåndingen kan slippe de spændinger, der må være i kroppen. Og så hvis du har lyst, så griber du fat i din pude, og så løfter du dit bækken op, vi har lavet det nogle gange før, og placerer puden under dit bækken. Så er den der. Stadig med benene oppe. Så mærker hvordan at også maven og underlivet kan give slip her. Så vi nærmer os helt vendt op og ned på kroppen. Benene giver slip, underlivet, maven synker ligesom lidt opad i kroppen. Der er ikke noget, der presser ned mere. Armene kan du have enten ud til siden, eller op i Y, eller på maven. Det er, hvad der er rarest for dig. Og så kan du ligge her og tage et par gode, dybe åndedræt. Og i udåndingerne giv fuldstændig slip på de spændinger, der måtte være i din krop. Gode, dybe åndedræt. Mærk, hvordan du giver slip. Helt op for tæerne, ned igennem benene, bækkenområdet, underliv, maven. Og selvfølgelig, hvornår du end har lyst til at komme ned, så kommer du ned af puden og kommer om og ligge på siden et øjeblik. Men hvis du har lyst, så kan du lige ligge et øjeblik endnu og lige fornemme hele kroppen, der bliver vendt om. Tyngdekraften, der ligesom hjælper os til at give slip her. Det der før bliver presset nedad, det får lov til at få en lille pause. Når du så er klar, så sætter du lige puden væk. Bøjer benene og kommer ned og ligger på siden. Et øjeblik lige krummer dig sammen og ligger. Mærker, hvordan du lige lander her. Krummer lidt i ryggen. Stille og roligt. Og når du så er klar, så kommer du tilbage til dit underlag. Og tag din pude med tilbage. Vi får lige et øjeblik til at komme tilbage til underlaget her. Tag benene ned. Krum lidt i ryggen. Lig med bøjet ben. Lige på siden af et øjeblik. Mærk, at du lander lige så stille. Og så kom roligt tilbage til dit underlag. Med din pude. Så læg din pude cirka midt på dit underlag, og så læg dig så, at puden starter
ved navlen og fortsætter nedad mod lårene. Så du lægger dig på puden på maven. Fra navlen af og ned efter, så den mave, der lige har fået lov til at synke op i kroppen og slappe lidt af, den bliver holdt på en anden måde nu. Du kan sagtens tage en pude under hovedet også, hvis du har lyst til det, ellers så lægger du det bare på dine hænder. Og igen, så er det en forholdsvis afslappende øvelse, den her. Du mærker, hvordan du giver efter i kroppen. Synker ned over puden. Maven, der ligesom bliver holdt af den her pude. Kroppen, der bare giver efter. Synker ned over puden. Du kan prøve at tage en dyb indånding og mærke, at maven den ligesom buler ud. Du bliver nærmest løftet lidt op, og så i udåndingen, der giver du fuldstændig efter og giver plads til puden. Mærker kroppen slappe af. Dine ben er afspændte. Overkroppen, armene og hovedet er afspændt. Hvis du fornemmer, at der er nogle steder, du spænder, så se om du kan give slip de steder. Måske kommer du alligevel til at spænde lidt i sædet, så se om du kan give slip. Og lad kroppen synke ned over puden og bare blive holdt lige så stille. Lad puden på maven. Gode, rolige, dybe åndedræt, hvor du i udåndingerne kan fuldstændig slip. Ja, hvis det bliver for meget, så fjerner du selvfølgelig puden, men ellers så bliver lige liggende et øjeblik endnu. Mærk, hvordan kroppen synker ned på underlag og pude. Giver efter. Slipper spændinger. Rolig vejrtrækning. Når du så er klar, og skal væk med puden, så kommer du lige op, og så får du lige fat i dine mavemuskler, og lige løfter dig op her. Så når du har fat i mavemusklerne, når du løfter, rykker puden lidt frem, lige så stille kom op, løft op i mavemusklerne, kom op og sidde et øjeblik. Og så skal du lægge dit øverste skulderstykke på puden. Nu skal vi ligge på ryggen. Der er nogen, der godt kan lide at have en pude under hovedet også. Så hvis du skal bruge det, så kan du lige en pude og lægger her, så der ikke er så langt ned på dit hoved. Men ellers, så hvis du ikke behøver en pude, så ligesom fornemmer, at baghovedet skal være frit, eller hovedet skal være frit og i gulvet. Jeg viser det lige her. Godt. Sådan der, så lægger dig ned, sådan at nakken og hovedet er fri. Kommer ned og ligge, slap af, sådan at brystkassen bliver skudt opad. Og at du kan slappe af hen over skulderbladene. Så du kan have strakte ben eller bøjet ben, hvad der er rarest for dig. En pude under hovedet, hvis det bliver for meget, læn hovedet så meget tilbage her. Armene enten op over hovedet, eller på maven. Det bestemmer du selv, hvad der er rarest for dig. Igen er det en udspændende og afspændende øvelse. Så du skal finde den stilling, der er rarest for dig. Og så ligger du her. Fornemmer, hvordan der bliver åbnet op i brystkassen.
mærker måske, at skulderbladene bliver skubbet lidt opad, så du kan give slip i dem. Og så ligger du her, så mærker du, at der er nogle steder, du spænder op. Og hvis der er det, så simpelthen du kan give slip. Måske ved hjælp af en udånding, give slip på de spændinger, du måtte have. Så kan I lov til, at brystkassen åbner sig op. Der bliver lidt udspænding her. Skulderbladene bliver holdt. Hovedet hviler nede på underlaget. Så nakken og hovedet er fri af puden. Det er kun hen over skulderbladene, det ligger. Det kan være lidt for meget for deres strakte ben, så bøjer du benene lidt, sætter fodsålerne i gulvet. Du kan arbejde lidt med, hvad der er rest for dig. Og så tag 3 gode, dybe åndedræt, hvor du i udåndingen giver fuldstændig slip. Og når du er klar til at, og når du har taget 3 dybe åndedræt, og er klar til at komme ned af puden, så skal du ligesom vende dig på siden, sådan der, og så skub dig op på siden. Så vend dig om på siden, lige få fat i din nakke og dit hoved, kom hele vejen op, og lige tage den her væk, puden, så er det ikke så besværligt. Og kom ud. Og så lægger du dig lige ned her igen. På ryggen. Uden pude og alt muligt. Lige strækker benene ud. Armene ned langs siden af kroppen. Lige fornem hele kroppen. Efter de her af- og udspændinger. Så bøjer du begge ben, griber fat om knæene, og så laver lidt en lille smule lændemassage. Enten ved at lige så stille vippe fra side til side, eller også ved at køre rundt i store cirkler med dine knæ, så du får masseret nede her på lænden. Og jo større cirkler, jo større område får du fat i. Du kan køre begge veje rundt. Lige så forsigtigt og stille. Vær opmærksom på, at du ikke kommer til at ligge med hagen sådan tilbage, men tag den lidt ned mod brystkassen, så at nakken bliver lang og ikke stritter imod, når du ligger her. Så hele din krop er ligesom en lille smule rundet. Gode cirkler. Den ene og den anden vej. Og hvis det føles okay, så lidt fra side til side. Når du synes, du har fået nok, så må gerne forestille lidt nu, men så strækker du benene ud. Så lige lægger et øjeblik. Med strakte ben. Up. Bøjer begge ben. Og sætter fodsålerne i gulvet. Og så får du lige fat i din mavemuskel, lige trækker maven lidt ind. Og så laver vi helt klassisk cykeltur med benene. Først med højre. Så få lige fat i dine mavemuskler, så at de hjælper til, så du ikke kommer til
og svare i lænden og skyde maven op, men nærmere suge maven lidt ind og presse lænden mod gulvet. Og så langsomme cykelbevægelser. Med højre ben. Igen vær opmærksom på at have hagen nede mod brystkassen. Og så gør vi den anden vej. Se om du kan flekse foden, når du tager benet tilbage. Og strække foden, når du tager benet frem. Altså strækker benet. Stræk fod, stræk ben. Flex fod, når du bøjer benet. Det kan være, at du har lyst til at lægge en hånd på maven for at fornemme, om du får trukket maven ind og får aktiveret dine mavemuskler i den her øvelse. Lige et par gange endnu. Og så lige stræk benene ud. Fornem, om der er forskel på, hvordan højre og venstre ben hviler i gulvet. Sådan der. Godt. Så undskyld. Det var lige min telefon, der havde en ringning. Godt, så lægger vi her. Og så er det den anden. Det andet benens tur. Så du bøjer benene igen. Og så med fodsålerne i gulvet, så er det venstre benens tur. Trækker maven ind. Får fat i mavemusklerne, så er det lige så stille cykeltur. Godt. Først den ene vej, så du kan flekse i foden. Stræk benet ud. Eller flekse, når du bøjer benet, og strække foden på det andet. Og den anden vej. Godt. Husk at få fat i dine mavemuskler. Rigtig fint. Den ene og den anden vej. Og når du har kørt begge veje, så strækker du benene ud. Sådan der. Super fint. Lige lægge et øjeblik og mærke, hvad det hedder. Hvordan kroppen hviler mod underlaget. Om der er forskel på højre og venstre side. Om de hviler lidt anderledes end før. Og så bøjer du benene igen og sætter fodsålerne i gulvet. Griber fat ned om knæet. Og så er det om bagknæet her. Og så er det knæet, der skal roteres. Så dit underben roterer i så store cirkler som muligt. Den ene vej. Og den anden vej. Rigtig godt. Vær med din fulde opmærksomhed i knæet, så når du kan fornemme, at det er knæet, der bliver motioneret her. Den ene og den anden vej. Rolige bevægelser. Sådan der.
og kom ned. Stræk benene ud. Så lige lægge et øjeblik. Fornem kroppen. Så bøjer benene igen. Og så er det den venstre bens tur, så du griber fat ned under, og så cirkler i store cirkler. I dit knæ. Så det er underbenet, der kører rundt, og knæet, der får lidt motion her. Og den anden vej. Rigtig godt. Cirkler. Den ene og den anden vej. Og når du synes, du har fået nok, så strækker du benene ud. Og slapper helt af. Træk vejret et par gange. Og synk helt ned på underlaget. Mærk hele kroppen. Og når du så er klar, så kommer du op på venstre side og ligge. Sådan der. Læg enten med en pude under her, eller læg med hovedet i din hånd. Bøj benene. Så griber du fat her om dit knæ. Løfter op, og så er det kæmpe store, gode cirkler. Inde i din hofte. Gode, store cirkler i hoften. Rigtig godt. Gode, store cirkler. Og den anden vej. Fornem, hvordan du kan komme så langt ud i hofteskålen som muligt, så at du virkelig er med din opmærksomhed hernede. Gode, store cirkler hele vejen rundt, den ene og den anden vej. Og når du synes, du har været begge veje rundt, så hviler du lige benet et øjeblik. Hernede, og så får du fat i mavemusklerne. Lige trækker maven ind, måske kniber bækkenbunden. Løfter benet op. Og så er du lige nede og dyppe. Sådan cirka 7 gange. 4, 5, 6, 7. Og så griber du fat om dit knæ og trækker det ned mod armhulen. Mærker, hvor langt du kan få det ned her. Så mærker, at du kan give slip ned langs låret, over bækkenbunden og ned i det andet lår. Det måske være rart at lukke øjnene. Og så bare ligge her et øjeblik og fornem, hvor du kan give efter. I lårene. Måske i sædet. Måske ligger du og spænder lidt op i dit sæde. Så ser du, om du også kan give slip her. Giv fuldstændig slip. Måske bruge nogle dybe
ind- og udåndinger. Det at give slip her. Du bliver liggende, så længe du har lyst. Hvis du synes, det er ikke er rart mere, eller hvis du synes, du er blevet spændt nok ud, så lægger du selvfølgelig benet ned. Så giv slip. Lige hvis du har kommet ned og lægge på ryggen. Stræk benene ud. Og så lige mærk hele kroppen. Mærk om der er noget, der er givet slip i den ene side i forhold til den anden side. Mærk hvordan du hviler mod underlaget. Så mærk hele kroppen. Og så når du er klar, så kommer du op på den anden side og lægge. Bøj benene. Læg og støt enten med hånden eller med hovedet nede på en pude eller bare nede på gulvet. Det er hvad der er rarest for dig. Og så igen så griber du lige fat om dit knæ og så gode store cirkler rundt. Den ene vej. Cirkel godt igennem i hoften. Og den anden vej. Rigtig godt. Gode store cirkler. Og så lige hvil benet et øjeblik. Træk maven lidt ind for fat i dine mavemuskler. Så løft op her, og så lige ned og dyk 7 gange. Uden at holde pause, men virkelig have op på mavemusklerne. 3, 4, 5, 6, 7. Og grib fat. Træk knæet ned mod armhulen. Det er bare retningen. Du behøver ikke at komme helt derned. Og så kan du mærke, om du skal give slip nogle steder, om du ligger og spænder op i sædet. Se om du kan lave en udspænding her ned gennem låret over bækkenbunden ned i det andet lår, og så se om du kan give slip i sædemusklerne. Måske er det rart at lukke øjnene, så da man bare er lige i sin krop et øjeblik. Brug udåndingerne til at give slip. Mærk om du kommer til at spænde op nogle steder, så giv slip her. Læg et øjeblik her. Det er så fint. Du kan sagtens blive liggende lidt nu, men selvfølgelig giv slip på benene, hvis du synes, du har ligget nok. Og kom ned på ryggen og ligge. Og så lige blive liggende et øjeblik endnu. Mærker du give slip. Kom ned. Hele vejen ned. Læg fladt på ryggen her. Og så lige mærk kroppen. Mærk om der er nogle steder, du fornemmer, at du har givet slip på nogle spændinger. Og hvordan du hviler på underlaget. Og hvis du har en pude under nakken, så lige tag den væk. Så lige fornem hele kroppen. Så laver vi sidste øvelse på ryggen, inden vi skal op og sidde. Og det er den lille spaciertur. Så du tager armene ud langs
enten til siderne, eller op i et Y-fasong, eller bare lidt ned, hvad der er rarest for dig. Og samler fødderne, så går du på hælene med bitte små skridt. Først ud til den ene side, så den nærmest bliver sådan en halvmåneformet i din krop. Og når du ikke kan komme længere ud til siden, så ligger du lige et øjeblik. Du skal ligge stadig med sædet i gulvet. Tager en åndedræt, eller en ind- og udånding, og så går du lige så stille tilbage igen til den anden side. Bitte små skridt, så fødderne følges ad. Så langt ud til siderne du kan. Når du ikke kan komme længere, så bliver du liggende. Vi trækker vejret. Og spacerer tilbage igen. Så en lille metronome med dine ben fra side til side. Og lige holde en pause hver gang du er nået ud, og så give slip. Måske spænder du op i knæene eller benene, så mærker du kan give slip lige når du ligger her et øjeblik, og så kom tilbage igen. Og den anden vej. Og næste gang du er i midten, så bliver du liggende. Tag armene langs siden af kroppen. Og bare lige tage et par gode dybe åndedræt. Og mærker hele din krop. Så bøjer du benene. Sætter fodsålerne i gulvet. Kommer op på siden og ligge. Og så lige få fat i mave og muskler og bækkenbund. Og skubber dig op og sidde. Kom op og sidde. Lige med fødderne strakt frem foran dig. Og så tager du lige at trække sædet tilbage. Sådan at du sidder så godt som muligt. Og så bøjer du benene og sætter fodsålerne mod hinanden. Og det der er vigtigt her, det er, at du kan have lige ryg. Så når du ikke sidder og falder sammen. Så du skal mærke lidt efter, hvor langt kan du have fødderne fra dig. Skal de helt herud? Kan de komme herind? Hvor langt? Hvad er bedst for dig? Der mærker du efter selv. Og så sidder du et øjeblik, og du kan enten holde på dine fødder. Men hvis du kan mærke, at du kommer til at sidde og krumme i ryggen, så er det faktisk bedre lige at holde bag ved kroppen. Ligesom at skyde brystkassen lidt fremad. Mærk, at ryggen bliver lige, og så hvis du har lyst, så kan du sidde og vippe lidt med benene her. Så sker der måske kan du mærke det inde i inderlovene, eller et andet sted. Så mærk efter, hvad der er bedst for dig, hvor langt væk fødderne ligesom skal være fra din krop. Og vip med lidt med benene. Fornem, at brystkassen åbner sig opad. Og vippe lige så stille. Og hvis det bliver for meget vippe, så sidder du bare stille med benene. Det kan være, at det strækker for meget her. Det mærker du selv efter. Og så strækker du benene ud til siden. Sådan der. Strækker benene ud til siden. Nemlig. Og lige trækker sædet tilbage igen. Godt. Og så mærker du her, du skal strække benene så langt ud, at du stadig kan have lige ryg. Så det kan godt være, at de ikke kommer længere ud hertil. Det kan også være, at det er rarest for dig at have det ene ben bøjet sådan der. Så vi skal lave sådan en, hvor du roterer i hoften, den ene og den anden vej med lige ryg. Så du skal mærke efter, hvor det er rarest, igen ligesom før, for dig at have dine ben langt ud til siden, lidt ud til siden, eller med det ene eller det andet ben bøjet.
Og igen så retter du ryggen op, skyder brystkassen lidt frem. Og så strækker du dine hænder ud, forestiller du holder sådan en kæmpe ske, nærmest du skal røre i en gryde. Og så begynder du at cirkle den ene vej. Så må du røre i den her kæmpe gryde. Så det er nede i hofterne, det foregår. Og det er ikke så betydningsfuldt, hvor langt du kommer frem, fordi du skal ikke bøje ryggen. Den skal blive lige hele tiden. Så det kun er hofterne, der reelt bevæger sig. Så prøver du at sætte åndedræt på, så du trækker vejret ind, når du er tilbage. Og ånder ud, når du er fremme. Ind, når du er tilbage. Og ånder ud, når du er fremme. Og så sidder du lige og træner med det med åndedrættet og der. Og imens så løber jeg lige ned og henter en oplader, så at vi ikke går ud, imens jeg underviser. Så sidder og træn med at trække vejret ind, når du er tilbage. Og ånd ud, når du er fremme. Og når du har den, så kører du den anden vej. Og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Sådan der. Godt. Godt. Så vi var i gang her med den, der hedder kværnen, der hvor vi rører i en kæmpe stor gryde. Og du har måske rørt begge veje nu. Arbejdet med åndedrættet. Så du sænker armene og folder benene. Så den næste øvelse, der kan du tage en pude og sidde på, så du sidder godt. Så tag en af de store puder, lige kom op og sid på den. Sådan der. Og igen lige træk sædet tilbage. Sådan der. Sidder du her, retter ryggen godt op, sænker skuldrene, tager hagen lidt ind. Sådan at du sidder så lige som muligt. Og så skal vi træne det her stykke af overarmen, altså det underste af overarmen, med en rigtig god øvelse, der hedder skruen. Vi starter med højre arm. Ja. Så du strækker armen ud. Og det her stykke overarm, det skal hele tiden forblive vandret. Så det er faktisk kun, bevægelsen foregår kun i albuen og i underarmen. Overarmen den forbliver vandret hele tiden. Skulderen sænket, overarmen vandret. Hagen lidt ind. Det kan være, du synes, det er ret lige at have hånden her og mærke, altså ligesom lige mærke skulderen her, ellers så lader du den bare hænge. Så armen ud, og så på en indånding, der bøjer du i albuen, skruer hånden ind under armhulen hele vejen rundt, og udånd vender du håndfladen fremad igen. Så ret dig godt op, sænke skuldrene, lige overarm, og så på en indånding, skruer du hånden ind, hele vejen rundt, og på en udånding vender du hånden. Det laver vi lige 3 mere. Du laver dit eget åndedrætstempo, hvor du skruer ind på en indånding, og vender på en udånding. Godt. Og sænke hånden. Og lige sidde et øjeblik. Kan fornemme din arm. Skulderen, underarmen, overarmen. Så er det venstre arms tur. Stræk ud, sænke skuldrene, hagen lidt ind. Ret ryggen op. 5. Hvor at du skruer ind på en indånding i dit eget tempo. Og vender på en udånding.
langsomt. Skru ind på en indånding. Og ud på en udånding. 5 gange i alt. Og hvil lige armen et øjeblik. Godt. Så folder du hænden, så du kan kigge ind i din håndflade og strækker armene ud. Sænker skuldrene, hagen ind. Retter ryggen, og så skyder du dit håndled lidt væk. Prøv lige strakt håndledet her. Skyd håndledet lidt væk. Nemlig. Begge arme er strakte, men du kan måske mærke et stræk, der går hele vejen her fra forhånden op her, op langs armen og hen på skulderbladet. Så skyd håndledet væk fra dig, og mærk det her stræk. Husk at trække vejret, hagen lidt ind, sænke skuldrene. Stræk kun så længe, at det føles rart for dig. Når du strækker den ene side, så strækker du også den anden. Godt. Sådan der. Og så lige ud. Så du bare skyder hænderne så langt væk fra dig, som at du kan. Sænk armene. Lad dem lige hvile på lår eller knæ et øjeblik. Lige fornemme hele kroppen. Så folder du hænderne igen. Lægger oven på hovedet. Den der. Retter dig godt op. Så på en indånding løfter du armene op. Hænger lidt ind, så du ikke kommer til at sidde og tage frem med hovedet, men tager den tilbage. Og på en udånding sænker du armene igen. Så hænderne lander på hovedet. Indånd. Armene op. Udånd. Sænk igen. Så fortsætter det nu i dit eget tempo. Med at løfte på en indånding og sænke på en udånding. Rolig vejrtrækning. Eventuelt lukker øjnene, så du er helt med dig selv og dit åndedræt. Og hænderne, der kommer op og ned. Sidste gang, når du har hænderne nede på hovedet igen, så lad dem bare hvile på dit hoved. Ret dig lige op, og så kan vi lave lidt hovedmassage, hvis du har lyst, hvor du nu gør mig lidt lavere. Ligesom trækker hænderne mod hinanden, så at dine håndrødder de masserer din nakke og dit hoved. Retter dem op igen. Så du sidder lige et øjeblik og masserer dit hoved. Få lidt massage, og hele vejen om i nakken kan du massere, og hele vejen frem her på hovedet. Sænk armene. Lige rulle lidt med skuldrene. Den ene og den anden vej. Og så inden vi om lidt skal op og stå, så vækker vi lige tjernet lidt med lidt fodmassage og lidt ankelgymnastik, så at fødderne og anklerne er parat til at stå op. Så du tager din fod, sætter dig hvordan du vil. Det kan også være, at du sidder på en stol med foden oppe her, og så knytter du hånden, og så lige kører lidt under foden, så den vågner.
Hvis du har en massagebold derhjemme, så kan du også køre dine fødder på massagebolden. Nu gør vi lige uden bold i dag. Eller jeg gør. Så kan du tage din bold derhjemme, hvis du har en. Du kan også massere med dine tommelfingre hele vejen op langs foden. Og så lige få alle tæerne, kan også lige få en omgang, hvor du lige masserer tå for tå. Bare lige så. Lige vækker fødderne lidt her. Og den anden fod. Enten med knyttede hænder. Så det bare er kanonerne, der lige kører op og ned af foden. Eller med tomlerne. Og så tager du også lige tæerne. Og lige triller dem sådan nærmest imellem dine fingre, så de lige bliver vækket lidt her på tåspidserne. Sådan der. Godt. Og så strækker du fødderne ud. Måske lige trækker sædet tilbage igen. Det kan også være, du holder bagved her. Og så flexer og strækker du lige tæerne. Jeg får udefra, det er lidt svært at se. Flexer og strækker tæerne. Og kører dem rundt i cirkler. Først den ene vej. Og så den anden vej. Og så spreder du tæerne og krummer tæerne. Spred, krum, spred, krum. Så er vi helt sikre på, at vores fødder lige er vågne her. Og lige flex og stræk igen. Godt. Og så kommer du op og stå. Så kom hele vejen op og stå. Og se, nu forsvinder jeg ud af billedet, så derfor lige om lidt, så sætter jeg mig ned igen. Men du bliver stående. Du står op på dine fødder her. Kigger ned på tæerne. Godt. Tag en lille smule mere bredde end hoftebredde. Bare lidt. Men stadig med parallelle fødder. Retter dig godt op. Sænker skuldrene til hagen lidt ind. Og placerer hænderne her. Lige ved lysken. Så kommer jeg lige ned igen. Men du bliver stående. Så. Du står her med hænderne placeret i lysken. Og så tager du en indånding. Og på en udånding, der krummer du ligesom dig sammen. Og på indåndingen åbner du op i brystkassen, tager armene lidt tilbage. Og på udåndingen krummer du dig sammen. Forestil dig sådan en due, der sådan, du ved, duer, de sådan skubber sig lidt frem, når de går. Så er du sådan en lille due, der skubber dig frem. Åbner op i brystkassen, når at du trækker vejret ind. Og krummer dig lidt sammen om dig selv med din overkrop, når du ånder ud. Så du står op og laver den her øvelse. Indånd, åbn op i brystkassen. Udånd, krum dig sammen. Indånd, åbn op. Udånd, krum dig sammen. Åbn op. Og krum dig sammen. Rigtig godt. Rolig vejrtrækning. Jeg er rigtig opmærksom på, at det bare er overkroppen, du har gang i her. Udånd, krum dig sammen om dig selv. Og indånd, åbn op i brystkassen. Og så lader du armene hænge et øjeblik. Cirkler med skuldrene. Mens du stadig bliver stående. Godt den ene vej. Og cirkler så den anden vej. Og så vender du håndfladerne sådan, at de vender opad. Og så på en indånding tager du armene op over hovedet, så hænderne mødes for oven. Og på en udånding, der vender du håndfladerne, så de peger nedad.
og sænker armene. Så indånd, op over hovedet, og udånd, sænk armene med håndfladerne pegende nedad. 3 gange mere. Indånd, op over hovedet, dit eget tempo. På en udånding sænker du armene igen. Godt. Så er vi nået til sidste stående øvelse. Så du kigger lige ned på dine fødder igen. De skal stå i en hoftebreddes afstand nu. Parallelle fødder. Finder man lige siden til. Parallelle fødder. Og så på en indånding, der kommer du op på tær. På en udånding kommer du ned i knæ, stadig på tær. Og vær super opmærksom på, at din ryg er lodret, ligesom du suser op og ned ad en væg med din ryg. Indånding, op på tær igen. Og udånding ned på flad fod. Så prøver lige igen. Indånding. Kom op på tær. Udånding. Ned i knæ. Stadig på tær. Indånding. Stræk benene ud. Og udånding. Ned på flad fod. 3 gange mere. I dit eget tempo. Vær opmærksom på din lodrette ryg. Kom ikke længere ned i knæ, end at du stadig kan have ryggen lodret. Og sidste gang. Godt. Ned på flad fod, så ryst lige benene lidt. Og så kom ned og sid. Du kan enten sidde på dine underben, sådan her, eller du kan sidde på din pude, eller egentlig også på en lille skammel, hvis du har lyst. Det er den sidste øvelse inden afspænding. Så nu, hvis du sidder her på underbenene, ligesom mig, det kan også være, du har brug for at få sådan en pude ind imellem din lår og din underben. Det kan også være rart, så sidder man måske lidt bedre. Så har du dine hænder, så tommelfingrene peger op, og lige stikker ind under armhulerne. Ikke? Sådan der. Sådan at tommelfingrene stadig er fri. Ryggen godt op. Slap af i skuldrene. Tag halen lidt ind. Luk øjnene. Sid her et øjeblik. Fornemmer hele kroppen. Mærker armene, der hviler mod brystkassen. Mærker, hvordan du kan spænde af i kroppen. Fornemmer, at du kan være til stede i hele kroppen på én gang. Mærk hele kroppen. Mærk armene, der hviler mod brystkassen. Mærk dine skuldre, der kan slappe af. Mærk benene, overkroppen med dit hoved. Nu kan bare sidde her et øjeblik og træk vejret. Fornem kroppen, den falder til ro. Fornem, hvor det er rarest for dig at trække vejret i den her stilling. Fornem hele kroppen. Mærk og vær i hele kroppen. Rolig vejrtrækning. Mærk, hvordan du i udåndingerne kan afspænde, hvis du sidder og spænder op et eller andet sted. Og er til stede i hele din krop. Og så løsner du langsomt først den ene og den anden hånd, og så lad dem lige hvile på lår eller knæ. Og så lige fornemmer hele kroppen, nu hvor at dine arme ikke hviler på brystkassen. Mærk hele kroppen. Træk vejret. Vær til stede i hele din krop på en gang. Tag en god dyb indånding. Og afspænd i udåndingen. Og så er det tid til en afspænding, så du finder dit puder og tæppe frem.
Og hvad du ellers skal bruge, måske en øjenpude, hvis du har sådan en, så sætter jeg mig lige parat. Ja. Sådan der. Jeg kan lige have lidt at drikke her. Så. Du lægger dig godt til rette på ryggen. Eventuelt med en pude under hovedet, en pude under lårene, tæppe på. Måske en øjenpude, hvis du har sådan en. Og så lige lukke øjnene og fornemmer, at om du ligger godt. Du skal ligge med cirka en hoftebreddes afstand mellem fødderne. Armene ned langs siden af kroppen i en afstand, der føles behageligt. Du kan tippe lidt i dit bækken, sådan at lænden kommer mod gulvet. Og tage hagen lidt ned mod brystkassen, sådan at nakken bliver lang og i forlængelse af rygsøjlen. Og så ligger du her et øjeblik lige fornemmer, om du ligger godt. Og juster, hvis du ikke gør, så du kan ligge så stille som muligt under afspændingen. Når du kan mærke, at du ligger godt, så vender du din opmærksomhed mod dit naturlige åndedræt. Luk gerne øjnene. Vend opmærksomhed mod dit naturlige åndedræt. Og læg et øjeblik og betragt dine ud- og indåndinger, som de kommer helt af sig selv. Vend din fulde opmærksomhed mod dit naturlige åndedræt. Og læg og betragt dine ud- og indåndinger, uden at forsøge at ændre på dem. Og så sender din opmærksomhed til dine ben. Vær med din fulde opmærksomhed i benene. Mærk og vær i dine ben. Og mærk, at du kan slippe de spændinger, du måtte have i dine ben. Og lad så langsomt opmærksomheden glide videre til din overkrop. Vær med din fulde opmærksomhed i overkroppen og mærk, hvordan du kan slippe spændinger, du måtte have i din overkrop. Mærk og vær i overkroppen. Mærk dine arme. Vær med din fulde opmærksomhed i begge armene. Og mærk, hvordan du kan slippe spændinger, som at der måtte være i dine arme. Mærk, at du kan afspænde armene. Og send så opmærksomheden videre til dit hoved. Mærk, hvor det hviler mod underlaget. Og mærk, at du kan slippe spændinger i kæben og glat ud i panden. Og mærk så hele kroppen. Mærk, at du kan være i hele kroppen under et. Mærk og vær i hele kroppen. Og send så opmærksomheden til dine ben. Vær med din fulde opmærksomhed i dine afspændte ben. Og lad så langsomt opmærksomheden glide videre til din overkrop. Mærk og vær i overkroppen. Mærk din afspændte overkrop. Lad opmærksomheden gå til dine arme. Mærk og vær i dine afspændte arme. Lad så langsomt opmærksomheden glide videre til dit hoved. Mærk, at du spænder af i dit hoved. Og mærk så hele kroppen. Mærk hele kroppen under et. Mærk og vær i hele kroppen. Og lad
opmærksomheden gå til dine ben. Mærk, at du kan spænde af i benene. Og lad langsomt opmærksomheden glide videre til din overkrop. Mærk, at du kan spænde af i overkroppen. Lad opmærksomheden glide videre til armene. Mærk, at du kan afspænde armene. Så langsomt opmærksomheden gå til dit hoved. Mærk, hvor det hviler mod underlaget. Mærk, at du kan spænde af i kæberne og glatte ud hele ansigtet. Mærk så hele kroppen. Vær i hele din afspændte krop under et. Mærk og vær i hele din krop. Jeg forestiller dig så, at det er en sommerdag, og du ligger på en bred, hvid sandstrand på et godt og blødt underlag. Du ligger godt her på dit underlag. Din krop er afspændt og hviler på underlaget. Det er dejligt varmt, lige tilpas til dig. En sommerdag, hvor solen den skinner. Mens du ligger her på stranden, så kan du mærke, at solens stråler varmer din afspændte krop. Og du fornemmer, at kroppen tager imod varmen. Dine led bliver bløde og bøjelige, og din krop spænder af. Slipper alle de spændinger, den måtte have. Og ligger et øjeblik her på stranden og bare fornemmer solens stråler, der varmer din afspændte krop. Fornem hele din afspændte krop og solens stråler, der varmer den. Og mens du ligger her, så ligger du og kigger ud på havet. Og ser bølgerne, der langsomt ruller ind på stranden og trækker sig tilbage. Og du ligger et øjeblik og betragter bølgerne, der langsomt ruller ind på stranden og trækker sig tilbage. En langsom rytme, som du kan følge. Og du ser nu, om du kan kombinere dit åndedræt med bølgernes rullen ind på stranden og trække sig tilbage. Så når du indånder, så ruller bølgerne ind, og når du udånder, så trækker de sig tilbage. Så læg her et øjeblik og få åndedræt og bølger til at følges ad. Indånding. Bølgerne ruller langsomt ind på stranden, og udånding trækker bølgerne sig tilbage. Indånd. Bølgerne ruller ind på stranden. Udånd. Trækker sig tilbage. Du ligger her et øjeblik med din fulde opmærksomhed på bølgerne, der ruller ind, og følges ad med dit åndedræt. Og mens du ligger her på stranden, på dit gode underlag, med solens stråler, der varmer dig, og bølgerne, der langsomt ruller ind på stranden,
Så ser du nu en svane, der flyder på havoverfladen. En smuk hvid svane, der flyder på havoverfladen lige ud foran dig. Og du ser svanen med din fulde opmærksomhed. De hvide fjer, den lange hals, krumningen på halsen, vingerne, der folder sig smukt om svanen. Svanen, der flyder stille på havoverfladen, lige foran dig. Du ser svanen med din fulde opmærksomhed. Betragt svanen et øjeblik endnu. Og nu kan du langsomt lade svanen flyde bort fra dit blik. Lad stranden flyde bort fra dit blik. Og vend din opmærksomhed tilbage til dit naturlige åndedræt. Vend din opmærksomhed tilbage til dit naturlige åndedræt. Læg et øjeblik og betragt dine ud- og indåndinger, uden at forsøge at ændre på dem. Betragt indåndingerne og udåndingerne i det naturlige åndedræt. Ja, du kan nu fornemme rummet, du ligger i. Hvor du ligger i rummet. Måske er der andre omkring dig. Afspændingen er forbi. Og du kan langsomt begynde at vække din krop ved at bevæge dine fødder lidt. Bevæge hænder og håndled. Og måske langsomt dreje hovedet fra side til side. Hvis det føles okay. Måske har du brug for at strække dig lidt. Vække kroppen, gabe. Måske er du både kropsmæssigt, fysisk og mentalt været lidt væk her under afspændingen, så er det rart lige så stille at vende tilbage igen. Langsomt bevæge kroppen, fødderne, hænderne, strække dig. Når du kan mærke, at du er klar, så kommer du om på siden og ligger på siden et øjeblik. Mærker din krop. Fornemmer, at du lige så langsomt vågner. Og når du så kan mærke, at du er klar, så kommer du op og sidde her på siden. Og lige sætter dig op på dit underlag, måske på en pude. Sådan at du sidder godt. Hvis du har lyst til lige fortsat sidde med lukkede øjne et øjeblik. Sænkede skuldre og ret ryg, og så lige mærk din krop. Mærk, at du har trænet åndedræt, yogaøvelser, øvelser kombineret med åndedræt, og til sidst en afspænding. Og mærk hele din krop. Fornem hele kroppen på én gang. Og har været i gang med at træne her. Måske fandt du en ro under afspændingen. Måske fandt du noget andet. Og når du er klar, så kan du langsomt åbne øjnene. Hvis du har lyst, så kan du lige samle hænderne foran brystkassen med fingerspidserne pegende opad. Og så hvis du har lyst, så kan du sammen med mig hilse yoga-traditionen, eller hilse dig selv, fordi du har lavet yoga i dag. Du kan tage en dyb indånding på en udånding. Læner dig lidt frem. Og lige sidder et øjeblik. Ja. Hilser yoga-traditionen eller dig selv. Og når du så er klar, så på en indånding kommer du op igen.
Måske har du haft lukkede øjne, så kan du åbne dem nu. Og så vil jeg bare sige tak for i dag. Ha' en rigtig god dag.